skal vi finde ud af, hvorfor der er årstider. Værsgo. Hej. Ved du, hvorfor det er sommer? Fordi det er varmt. Ved du, hvorfor det er vinter? Fordi det er koldt. Hvad med forår? Fordi det er halvkoldt. Hvad med efterår? Fordi det er halvvarmt. Okay, ved du, hvorfor det er sommer? Ja. Hvorfor? Jamen altså, jorden den drejer rundt om solen, og så er det noget med jordens drejning og hældning og så videre. Ved du, hvorfor der er årstider? Hvorfor der er årstider? Ja. Det er ikke noget, jeg har tænkt over. Faktisk ikke. Nå. Ved du, hvorfor det... Nå, okay. På Ja. grund af... Det er nok noget på grund af solen. Okay. Er det solen, der drejer rundt om jorden, eller er det jorden, der drejer rundt om solen? Det er jorden, der drejer rundt om solen. Er du sikker på det? Ja, det er jeg ret sikker på. Hvad med månen? Jorden drejer rundt om jorden. Hvad? Nej, månen. Nej, okay, det gider jeg selv. Drej rundt om sig selv. Det er han sagde. Det er bare sådan, folk ved, hvornår de skal have hvorfor noget tøj på. Så lige ved, hvornår der er jul. Fordi det er koldt og varmt. Jeg er fysik- og matematiklærer. Ved du, hvorfor der er årstider? Når årstiderne skifter, hænger det sammen med, at jorden hele tiden flytter sig i forhold til solen. Umiddelbart skulle man tro, at det blev varmest, når jorden kommer tættest på solen. Men sådan er det ikke. Afstanden mellem de to himmellegemer varierer nemlig så lidt i løbet af vores etårige bane om solen, at den i praktisk uden betydning for temperaturen på jorden. Grund til, at årstiderne skifter, er jordens hældning. Samtidig med, at jorden bevæger sig rundt om solen, roterer den også om sig selv i en akse. På grund af denne hældning skiftes den nordlige og den sydlige halvkugle til at pege mod solen i løbet af jordens kredsløb om solen. Det oplever vi om årstider. Når jorden befinder sig i en del af sin bane, hvor den nordlige halvkugle peger mod solen, får vi mere sollys i løbet af døgnet. Denne ekstra solenergi varmer jorden og luften op. Det bliver forår og sommer. Et halvt år senere er jorden nået om den anden side af solen, og nu er den sydlige halvkugle, der peger mod solen, mens den nordlige halvkugle ligger i en skygge. Derfor bliver det forår og sommer f.eks. i Australien og Sydamerika, mens vi har efterår og vinter. Hvis jordens akse ikke er hældende, vil vi få den samme mængde solstråling hver dag året rundt. Lokalt set vil det opleves sådan, at solen stod op og gik ned på samme klokkeslæt året rundt. Vejret vil slet ikke ændre sig, men føles forårsagtigt hele tiden på vores breddegrader. Under sådanne forhold vil livet her på jorden være meget anderledes end det vi kender. Mange dyrs og planternes livscyklus er nemlig helt afhængig af, at årstiderne skifter.